Åh ja. Det er jo snyder, de er jo mega mange. Det kan faktisk også være en ulempe. Åh nej, I kan padde mega hurtigt. Okay, vi har den her. Vi kan godt finde ud af den. Det er bare at dreje den rundt. Jeg skal være alene. Jeg sidder bare og svinger ved snoren. Ja, du er faktisk alene. Så jeg skal alt væk, den afhænger af spøgelset. 3, 2, 1. Okay. Niu. Mutter. Og du kan sabotere dem. Så ikke så meget af dig. Vi bliver nødt til at komme udenom. Okay. Nu. Mutter. Så stop. Du padler dobbelt så hurtigt, som jeg gør. Nu. Fuld fart. Ja, det er godt. Jeg så betyder. Det er godt. Din tur. Det var godt. Så kan I lære det. Ja, de kan. Prøv at se, man kan sagtens. High five til mig selv. Don't leave me hanging. Hvad er det, high five for? Don't leave me hanging! Det er slemt, det her. Altså, vi har mange coins. De har så to stjerner, så det er sådan lidt et problem. Ja, fordi det er stjernerne, der afgør, hvem der er, der vinder jo. Men du kan se, du kan hoppe over kanten der. Hvad er det? Synes du, jeg skal tage en item? Tag den der hidden block. Og hidden block? Ja. Okay. Det er bedre, at jeg er sådan der dash der, fordi jeg har længere vej. Okay. Tror jeg. Åh, 10 coins. Det er fint. Øv. Ja. Dice block. Dice block. Din tur. Måske fint nok, du tager den, hvis du alligevel er tættere på. Nej, jeg er ikke tættere på. Jeg er langt væk. Nu er det mig, der er nu heldig. Du kommer ind. Nej, du! Du er lige præcis ikke nok. Nej! Nej, du er mindst så tæt på, at de kan ikke nå at gøre det. Skal jeg gå efter den her? Skal jeg tage den her? Ja, gør det. Nu, vi får også en 5 coin på vejen. Du ved, den er der ikke giver minus 5. Kom så. Star pipe. Jeg prøver faktisk at få fat i den. Nå, okay, det er sådan, man kan teleportere til teammate. Er det godt? Jeg kan teleportere ind til dig. Nå, ja! Okay, sådan er faktisk meget god. Lucky spells! Kan du ikke sådan lige få sådan en enkelt stjerne? Få dem til at miste 5 coins. Hold da op, bare. Jeg troede lige, der stod, at du gav dem 5 coins. Det er lucky, ikke unlucky space. Nu skulle du lige være sød. Det kunne da godt være, du var unlucky. Har du spillet Lucky Sky med alt det unlock, man har fået? Unlucky Sky Block. Unlucky Block Sky. Hvad er det også for et squat, de har fået der? Kommer de meget tæt på nu? Okay, de kan ikke komme længere. De kan ikke komme længere. Vi skal faktisk bare stå ulige. Vi har bare vundet den her. Vi fortjener det så meget. Men det er nemmere sagt end gjort, at vi skal slå ulige. Jeg er ikke råd. Jeg tænker også, de har da ikke råd til at købe stjernen nu. Og okay, det er fordelen med, at vi vinder så mange minigames. Åh nej. Åh, puha. Puh. De kunne lige have fået pipen der. Prøv at de kunne hard. Det er ikke engang very hard. Det er også det, jeg tænker. Hvad er det for en rough start, vi har fået? Mm-hmm. Den har vi lige lavet. Ej, det er ikke den igen! Nej, du bliver så sur på mig! Jeg gider ikke den her igen! Det gider jeg ikke! Jeg gider den ikke! Jo, du skal skrive det. Nej, du bliver så sur på mig! Hvorfor skal vi have den igen? Start. Den gider jeg ikke. Jeg gider den ikke! Jeg er allerede mega nervøs! Hvad er du bliver sur på mig? Og så går du videre. Se, nu gik du også det rigtige sted hen og det hele. Holy moly. Du er sur på mig. Vi går først hernede, altså, og så går du videre. Se, du var meget bedre. Det er godt for nervøs, jeg bare over den her. You ready? Yeah! Au! Jeg smækkede min hånd ind i din controller. Jeg blev mega jeg hader, at alle spil, man får, så er det den, man får igen.
Det er for dårlige nerver, det her. Team Koopa Troopa. Team Robin Samse. Team Robin Samse. Team Robin Samse. Hej, man. Du er tilbage. Du er tilbage. Læsen, Team Koopa Troopa. Det er eksperten i, hvem der vinder. Jeg kan lide det, der er eksperten. Mørtje Cooper vil vinde. Ja, se, han tror på os. Et dobbeltkart? Hvad er det? Ui. Hvad? Hvad var det? Gør, at du kan få flere stjerner normalt. What? Hvad var det, der har jeg ikke set før? Fik vi lige særbehandling der? Åh nej! Ekstra dårlig plads! Er du må ikke se på den! Hej Mario! Oh yeah! Mamma mia! Okay. Men skal du så bruge den item? Skal jeg gøre det? Prøv at se. Hvis du trykker på den. Den der hedder X2. Skal vi prøve det? Skal jeg prøve? Ja. Og du kan bruge den, så du står på et starspace. Okay. Den skal du så ikke bruge den der. Nej. Den skal jeg bruge. Der er i sublok. Okay, så gør jeg sådan her. Wopbox. That's the spirit. Hej, søde. Så bare der og skræmmer mig som sådan en rigtig boo. Bare men nu slår vi sikkert mega højt. Nej, jeg kan ikke komme på. Kan du ikke? Det er døgn. Vi kan begge to ikke komme på. Hvorfor ikke? Fordi jeg er lige. Jeg skal ulige. Jeg skal have et lige tal. Ej, det er løgn. Virkelig. Så skal jeg tage den her vej, så. Det er løgn. Kan vi ikke få den? Okay, så. Jeg kan ikke engang tage noget som helst. Jeg tager den her, så. Er det fint med dig? Okay, det er godt. Seriøst, vores held er bare down the drain. Hvis vi fik den, så vinder vi. Ja, præcis! Nu kommer de garanteret. Nu skal bare forsikre. Nu laver slår de det højeste tal, nu laver de et intergalaktisk stort tal. Starpipe. Please, Starpipe. Åh, jeg prøvede at få den igen. Okay, det er okay. Det er okay. Det kan vi godt bruge til noget. Jeg får også en item. Og du får også en. Når du får det samme. Jeg har begge to en. Brød, så har vi da lidt større chance for at få en stjerne. Det går så ondt at se, der ligger to stjerner, og vi har, det var sådan, de skal kun have 10'er! Men hvis vi skal overveje, de har ikke råd. Jamen, de får en coin på vejen. Gør de ikke? Det slår ikke nok! NEJ! Okay, hun kan ikke komme derhen. Kan de ikke? Hun kan ikke komme derhen. Hun slår kun en elver. Så hun vil... Nej, hun kommer lige og smadrer dig også. Og de fik Bowser med. Hvor meget er det? Hun fik en warp box. Oh my god, hvor det intens det her. Åh, oh, mit hjert banker helt! Okay, hvad for en bane er det så nu? Maps of Glory? Nej, det er så opgør til dig. Din nerd. What? Oh. Wow, synes det var ikke så godt. Ja, hvad sker der så? Hvad har det med matematik at gøre? Det er matematik? Der var intet matematik i det her. Vi skal satse efter nummer 6. Det var bare sådan en slået terning, som man altid gør. Sådan der! Ja, tak! Ja, så noobs! Det de kan vi ikke finde ud af, der er smert med tyk der! Hvad var det for en lydig fæng? Sådan der! Tæt på! Okay, deres var ikke meget mere! Kan I lave en lydeffekt der til det? Der er endda matematik i det her! Okay, det var faktisk smukt. Det er mega nemt, det her. Hvad
Der er de blevet sat på easy mode i minigamesen eller sådan noget. De fik en ener. Wow, hold op, mand. Jeg føler mig meget til fare lige nu. Jeg kan godt lide, at deres definition af matematik, det er puslebrikker. Yep. Yeah! Det var mest deprimerende jeg nogensinde har hørt. Ved du, hvis vi ikke slår Uli nu, ikke? Så ligger jeg mig under skrivebordet og græder. Det mere, er det her ikke, like, runde 9 nu? 8, 9... Der var 3 runder tilbage sidst. Oh. Der er det runde 8. Ja, 8. Åh, nej. Vi skal have Uli. Skal vi begge have Uli? Ja, og du kan bruge den der item, du har. Du ved, den der block. Hidden block. Nå, jeg tænkte, er der ikke chance for Uli? Jo, den er god til Uli, den der. Men hidden block. Den der. Der kan vi heller få en stjerne fra. Skal man overhovedet trykke på noget egentlig? Det ved jeg ikke. Nå, okay, det er bare... Okay, 15. Er godt nok mange coins. Men jeg tænker da helt klart, at den her har der større odds. Problemet er, ja, okay, så gør den. Jeg tænker, den har større odds for at få Uli. Ja, det har. Problemet er, jeg må ikke få Uli. Hvad med din blok? Hvad gør den? Jeg har en, der gør, man far for minus. Det gør ikke noget, hvis man får minus coins, jo, fordi det har vi jo råd til. Yay! Vi fik en stjerne! Oh! Yeah! Get wrecked! Det var bedre! Så? Vi overtager jer lige. Okay, det er det. Min har kun Uli. Nej, så skal du nok ikke tage den. Okay. Vi kan gå tilbage. Jo. Okay. Problemet er, at dine mennesker står bagved, der kan ødelægge det hele. Godt, der er Uli, så jeg kan få den. Er det godt eller skidt? Vi kan begge to få den, kan vi ikke? Ja, jeg kan tage den. Hvad skal jeg så gøre? Du skal bare gå rundt. Du skal også på den. Ja. Hjælper det, at man begge får er på den? Ja. Så får vi begge solstjerne. Men rykker hun så ikke efter en? Nej. Du har et dobbelt kart. Hvordan vil man nogensinde sige nej til det? Ultimate domination. Hvad er det her for et plot twist? Det var money well spent. Det var penge. Yeah! Sammy. Yay! Hvor er det BM? Det gør, de ændrer sig ikke engang udtrykket. De kigger ud i luften sådan et... Skete det her lige? Var det lige det, der skete? Og så det værste af det. Nu går jeg. Yay! Lige præcis! Oh my god, hvad sker der? Det her er... Mario Party i nødskal. Hvis det var computerne, der oplevede det der, jeg ville være så sur hele dagen efter sådan en optagelse. Jeg elsker bare, at de slet ikke rykker sig. De sidder bare og kigger ud i luften bare. De laver Linus ansigtet. De laver bare den der. Hvordan tabte vi det her? Hvordan landede på det samme space? Lol, får man så også noget af det? Lol, nice. Farvel. Væk fra de andre, det er godt toilette. Ja. Toilette, væk fra de andre. Hun flyver så langt væk, de kan ikke nå at få hende. Det er smukt. Wow. Vi mega smadrede dem. Og hvor tænk den start, man fik i starten af hele spillet. Ja. Det var den værste start nogensinde. Vores start var så dårlig. Men det er vel det, man siger, det er bare Mario Party-effekten. Så, nu prøver du bare at løbe. Du skal have 31. Du kan løbe, men du kan ikke nå frem. Hun er 16. Hun har faktisk mulighed for at komme derhen. What? Ej, men du skal så have 6 stjerner, ikke? Okay. Hvor mange partnere har hun lige? Hvor mange venner har de lige fået? Hvor mange partners in crime har hun lige? Hold da op. Er I vel noget en tur? Vil I ikke engang tage? De tager ikke engang Goomba med, hvis du mig så havde taget Goomba med. Ja, ikke sådan. Hvorfor tager de ikke Goomba?
hvorfor kan folk ikke lide Goomba? Jeg elsker Goomba. Goomba er mega sød. Jeg kan godt have sådan en stor bamse med Goomba. De prøver så desperat at få den der... Lidt potato. Don't wake Wiggler! Nej, er det ikke den der, man får chok af? Den er så uhyggelig. Nej, er det ikke den der, der er mega uhyggelig? Er det ikke den der, hvor man sådan, sidder sådan... Ja... Ja, der hvor man skal pette den. Åh, ja, ja, ja. Der hvor man petter den, og så skal man... Ej, det er den der, hvor man får en chok. Den er så creepy. Det man får point efter, hvor mange gange man petter den. Og den må ikke blive vækket, for den er så... Jeg synes, de er så uhyggelige, de der. Okay, det er godt, det hænder først. Er det ikke en skidt ting? Jeg vil bare gå amok lidt. For jeg tror godt... Lige nu tror jeg ikke, der er noget chance for, den gør det. Er det sikkert? Se. Og så Peach, væk den. Væk den. Åh, nej. Rosalina, væk den. Ej, det er mig, der kommer til at væk den. Det er der, der kommer til at væk den. Nå, ja, vi kan også lade være med at pette den. Hvis så får man ikke point. Vi står lige. Åh, nej, det står helt lige. Yes! Jeg er så glad for, at jeg har set det billede før. Det er altså for det vildeste jumpscare, det der. Det er mega uhyggeligt. Lad det være, der står foran. Hvorfor løber jeg? Jeg vækkede den ikke engang. Hvad er det her for noget... Noob? Jeg har da ikke gjort noget. Jeg kan lide din beskrivelse. Hvad er det her for noget... Noob? Ej, ved du hvad? Jeg synes faktisk, det her ikke. Det er satisfying, at det er os, der bare tæsker. Det er mega satisfying. I ser, hvordan start vi fik. Sidste tur. Det her er, hvor alt kan ske. Det er runden, hvor vi vinder stort. Synes du, jeg skal fejre det med at bruge min egen dice, eller? Det ved jeg ikke. Bare på grund af, at vi kan gå langt, så vi kan få fat i de der flere partnere. Jeg tager den der. Okay. Prøv det. Nu får du en 10'er. Nu får jeg en 10'er. Vi... Og hvad, så tager jeg min boo dice, fordi den gør, at jeg kan komme for 7, nu skal du se, nu får vi 17. Njow. Oh my god, vi fik bare det værste i dem. Så kommer de heldigvis og redder os. Er der egentlig nogen, der shipper Mario og Daisy? Det ved jeg ikke, om nogen der gør. Det var sådan, om det er et legit ship. Du kan godt tage en de der items. Ah. Bare tage det. Okay. Why not? Åh, jeg kunne have landet på det spot, du landede, så vi landede på same. Nej, det kunne jeg ikke. Ja, det er lige... Hvorfor får jeg så noget godt nu? Ja... Nu er det jo too late. Jeg kunne faktisk godt have landet på det, du landede på. Ups. Nu, de får vist ikke... De får vist ikke... Altså, hun kan godt nå det, hvis hun slår ulige. Men de har også hele deres squat med sig. Jeg er en femmer. Nu slår hun en netter. Nej, jo. Hun får. Okay, så der er en af dem, der får en stjerne nu. Rosalina får. Hun får Luigi. Hun fik grønne Mario med. Hun fik grønne Mario med. Big regret. Hvor mange har de lige fået? Det værste får man ikke også stjerner for det. Jo. Men... Hun får en stjerne, fordi hun er ikke rød. Dumme Rosalina. Det er godt værd, at du kommer fra Super Mario Galaxy, men stjernerne, de er vores! Det var deep, det der! Det var deep! Ved du, vi tager hånden op i galaksen, eller vi tager hånden op i himlen og tager stjernerne ned. Team Robin Samse, vi trykker den af, så bare pas på. Overgiver nu for... Vi er for... Vi er for ikke kogte. Vi er ikke særlig kogte. Vi er faktisk pænt. Food forecast. Okay, hvad for en bane er det nu, vi skal vinde? Nå, er det ikke bare, hvor man skal fange frugter? Lol, har du bemærket en ting? Jeg skal tage dem der før Peach. Så man er jo mega BM, jeg kan bare tage alle. Det lyder nemt. Det lyder easy. Selvfølgelig er jeg nede i bunden. Så Peach. Så Rosalina.
ligesom Looney Tunes sang i starten. Åh, jeg får mega mange. Jeg får mega mange frugter lige pludselig. Hvad? Rosalina, prøver du overhovedet? Jeg får alle de frugter, som du burde have. Åh, det er easy det her jo. Det er smukt. Vi har 114 frugter. Vi vandt mega stort, yay! Ved du hvad? Det er godt, du lige laver sådan en yeah! Jeg smæk! Yeah! Det er sådan, man laver high five. Nå se, hun sidder bare derovre sådan. Og Peach græder helt. Hold op, man. Det er ikke nogen tude. Ved du hvad det er? Det er nogle tudeprinsesser! Så skal bare være den største bully. Det er til det over, bla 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 bla. Jeg kan ikke vælge mig til at få en. Jeg er så excited! Mæssigt på, du skal stjerne, det er... Rigdomsbo. Kan jeg vide, hvem der får den? Det er der, man får ud af at spare sine stjerner op. Nå, det var mig, der fik den! Team Koopa-tuber. Det var mig, der fik selve stjernen. Det er fordi, du er dig, der er teamlederen. Nå. Dørmåtte-bonus, hvad er det? Dem, der bliver smadret mest! Det er os, der bliver smadret mest! Det er mig, der fik den, fordi det var mig, der blev smadret mest. Hvad er det? Men... Jeg kan ikke faktisk tro, det havde en chance. Hvad er det for noob, mand? Jeg har kun 3 stjerner, vi har 10! Congratulations! Vi har 10 stjerner! Og prøv at tænke den tough start, vi fik i starten af videoen. Hvad sker der for det? Vi startede så uheldigt. Prøv lige at se den der. What a plot twist. Det der graf er ikke, med hvor mange stjerner vi har. Hvad sker der til sidst, hvis banken der bare går helt op? Det er bare... Op. Jeg synes faktisk, vi gjorde et godt stykke arbejde. Ikke et øje var tært. Du så mange steps, de gik. Vi gik... Du gik 66 steps, jeg gik 49. Og de gik 1701. Men hvor dårligt det lige været, at de ikke klarede det. Det er hard mode. Det er hard mode, mine damer og herrer. Jeg vil sige, vi gjorde et fantastisk... Vi gjorde et fantastisk stykke arbejde der. Det synes jeg også, vi gjorde. Wow, det var amazing! Du klarede Dominio Rose Treasure Hunt. Det her hedder hun jævlig sjovt. Nu kan du spille den der sidste bane. Var det godt. Folkens. Vi vil sige super mange tak på at smide den omgang af Super Mario Party. Vi håber, at I nød at se og spille noget Super Mario Party. Fordi vi synes i hvert fald, at det er ret sjovt. Og hvis I gerne vil se andre spil, så husk, at I altid kan skrive i bunden, hvad det er for et spil, vi skal prøve. Det er altid sjovest at spille noget, når man vinder. Ja, det er det. Havde I forresten også forventet det plot twist, med vi faktisk havde I forventet, at vi vandt? Nej, jeg havde på ingen måde forventet, at vi ville teste dem så hårdt. Ikke med den start, som vi fik. Nej, de gik jo bare overfra, at de tæskede os, til vi bare tæskede dem. Det var en feels good. Sådan er det. Det er derfor, så moralen med det er, at man skal ikke mobbe andre, for så bliver man selv nakket. Så bliver man tæsket. Ja, så bliver man selv tæsket. Men ved I hvad, folks? Vi vil sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Og ja, bye bye!